Tofarvet patent betyder, at man bruger 2 farver. På den ene side får man den ene farve fremhævet ved, at det er den, der ligesom har de glatte masker tydelige. Når jeg vender om, er det så den anden farve, der har tydelig ret masker. Man skal gøre det, at man skal strikke en gang fra ret siden med begge farver. Det vil sige, første gang strikker jeg hen med den ene farve, og bagefter strikker jeg en pind igen fra den side af. Så vender jeg, strikker med den ene farve hen, og bagefter strikker jeg med den anden farve hen. Så det er vigtigt, at man har en rundpind, man strikker frem og tilbage på, så man kan rykke maskerne fra side til side. Når jeg strikker her med den rosa farve, og ved, at det er den, der ligesom bliver fremhævet, så strikker jeg løs af, og tager 2 ret sammen. Tager løs af, men slår om, 2 ret sammen. Og sådan gentager jeg hele vejen hen med den rosa farve. Nu er jeg færdig med den rosa farve. Så går jeg igen hen, strikker fra samme side, men nu med den grå farve. Og når jeg skal strikke med den grå farve, som ikke har tydelige retmasker på den her side, så gør jeg det, at jeg strikker 2 vrang sammen her. Og den her tager jeg løs af. Jeg strikker 2 vrang sammen og tager løs af. 2 vrang sammen og tager løs af. Nu har jeg begge tråde hængende her, fordi nu har jeg strikket begge farver hen på retsiden. Så vender jeg mit arbejde. Så starter jeg igen med den rosa farve. Og nu er vi så om på den side, hvor det er den grå farve, der har tydelige glatte eller retmasker her. Så nu strikker jeg med den rosa, og her tager jeg så løs af, og så strikker jeg 2 vrang sammen. Det var den rosa farve. Jeg går igen tilbage og strikker igen fra vrangsiden, men nu med den grå. Og den grå, som jo har tydelige retmasker, så strikker jeg her 2 ret sammen og tager løs af. Nu har jeg så begge tråde hængende her i venstre side. Så nu vender jeg igen og er klar til at strikke igen fra retsiden, og nu med den rosa farve, som er den første farve her. Og sådan får man det fine tofarvede patent.